Du er jo født i Silkeborg i 1951. Og ja. Hvornår forlod du Silkeborg? Jylland forlod jeg, da jeg ville være politimand, for jeg var flyttet til Aarhus. For min egentlige plan var egentlig, at jeg ville efter studentereksamen i Silkeborg, så ville jeg læse dansk og engelsk på Aarhus Universitet. Mm. Og som jeg plejer at sige med et glimt i øjet, var det nu gået som præsten prædiker, så er jeg blevet en tilfreds, måske en selvtilfreds midtjysk gymnasielærer, for dem kender jeg nemlig nogle stykker af. Så det var egentlig planen, at jeg aftjente værnepligt. Jeg var militært nogle år og få en reserveofficersuddannelse. Ja, lang historie kort. Så læste jeg en artikel en dag i Aarhus Stifttidende om rejseholdet og det, de lavede. Jeg tænkte, hold da op, det lyder noget mere spændende end at komme på gymnasiet. Så lang historie kort. Så gjorde jeg faktisk noget grænseoverskridende for sådan en ung midtjyde for mig og som mig. Også for min familie. Så jeg søgte ind i politiet, og det var der aldrig. Var det kun med det, efter du havde læst om rejseholdet? Det var faktisk. Jeg er en af de få politifolk, jeg tror, der søgte ind med det ene formål. Ja. Det var der jo ikke nogen garanti for det er ikke sådan noget, man bare lige kunne blive. Men jeg, dengang som i dag skal man tage grunduddannelsen som politibetjent for at kunne blive efterforsker. Og jeg kom ind i politiet og kom herover. Min daværende svigerfar, han var direktør på Nilfisk her på Frederiksberg. Ja. Så han sagde, for vi skulle sådan søge uddannelsesstation, han sagde, du skal søge Frederiksberg, for Frederiksberg er noget helt særligt. Og det tror jeg egentlig var første gang, jeg hørte det udtryk, som jeg i den grad er blevet bekræftet i siden. Fordi for jyder, så Frederiksberg, København, what's the difference? Altså de så, hvad er nu det for noget, en selvstændig kommune inde? Altså de forstår jo slet, det gjorde jeg jo heller ikke. Men det tror jeg, det var første gang, jeg hørte det der. Ja. Så jeg blev politimand her, og var så, havde min grunduddannelse her på Frederiksberg. Så jeg har kørt de her gader, Tønde og Gådehed. Så du har simpelthen været elev på Frederiksberg? Ja. Og også fastansat på Frederiksberg, var faktisk i 7 år ved Frederiksberg Politi, både som patruljebetjent og som det, der hed kriminalbetjent dengang, altså efterforsker. Ja. Så jeg kender, og kom så senere tilbage mange år efter som chef for kriminalpolitiet, så jeg kender den her kommune og den her by. Du kender Hovedsvej. Du kan tro, jeg kender hele kommunen, uden at have boet her på Frederiksberg siden 1979. Ja. Så, ja. Mm. Og det er på Frederiksberg det i dag, du bor? Jeg bor i det vestlige. Nå, okay. Så det vil sige, at du ville først ville du på universitet og sådan noget? Ja, det er jo der. Ja, vil du have undervist? Jeg tror, min drøm var, så var jeg blevet kendt med i engelsk og dansk. Hold og så var jeg jo endt som gymnasielærer. Ikke? Og så var, det er da noget af et spring. Det var et kæmpe spring, ja. Men det har jo aldrig været sådan et rigtigt fastlåst, hvad hedder det, karriereplan. Nej. Jeg var som så mange unge. Og men derfor siger og så siger jeg også altid, jeg siger også til børnebørn, alle siger, lad være at lægge fast, lige pludselig så dukker der jo noget op. Ja. Og nogle gange er det jo det mest uventede i tilværelsen, som giver dig de største glæder. Jeg har altid været en anelse skeptisk for meget fastlagte karriereplaner. Ja, ja. Det kan godt være lidt at give bagslag, synes jeg. Men, fuldstændig enig. Men det vil sige, at du blev så politimester på Frederiksberg? Nej, det er hierarkiet, der er jo svært, og især det helt anderledes i dag, end det var dengang. Ja. Når jeg blev kriminalinspektør senere, på Frederiksberg? Ja, og jeg var jo så i rejsehold i næsten 23 Hvornår år. Hvornår kom du det ind, siger du? Jamen, det gjorde jeg i 81. Jeg startede her i 74 som elev på politiskolen, og så blev jeg ansat ved Frederiksberg Politi og var der til 1981. Så søgte jeg i det der rejsehold, som jeg så gerne ville, og var faktisk der i næsten 23 år og blev drabschef og chef for hele rejseholdet. Og du blev jo kendt i hele Danmark. Ja, så blev jeg jo kendt. Det må man sige. Og så blev på et tidspunkt ville jeg ikke være i rejseholdet mere. Så var der stilling ledet som chef for kriminalpolitiet her på Frederiksberg. Mm. Det var den stilling, der hed kriminalinspektør i det gamle politi. Og den søgte og fik jeg. Politimesteren var Anne Mette Møller, som jeg stadigvæk ser, og som også er en kendt Frederiksberg-personlighed, som bor her på Frederiksberg. Ja. Så vi havde et glimrende ledelsesteam, også i den øverste ledelse ved Frederiksberg Politi, og ses stadig nogle gange om året, så det er meget stor glæde. Så der var jeg så som kriminalchef her fra 2003 til 2007. Mm. Og så kom den her store politireform, som jo gjorde politiet helt anderledes, end det var før. Det var derefter, at Frederiksberg blev en del af Københavns Politi sammen med Amager og Tårnby. Og de nedlagde alle stationer? Ja, nogen stationer. Der var en stor organisatorisk ændring. Ja. Og jeg kom så ud som efterforskningschef ved Københavns Vestegns Politi. En af de nye store politikredse, der skød op. Det var en sammenslutning af
Gladsaxe, Hvidovre og hvad hed den sidste? Det kan jeg ikke huske lige nu. Det er også lige meget. Og den, der er Glostrup selvfølgelig, Glostrup. Mm. Og så var jeg der i 8 år, var så ved Nordsjællands Politi et par specialstillinger. Hold op, indtil jeg gik, rundt, ja. Ja. Og så gik jeg så på pension i 2018, nøjagtigt på den dag, Birgit, hvor jeg havde været 44 år i politiet. Ja. For jeg startede 1. april 1974 og gik på pension 1. april 2018. Er du blevet bedre af dronningen for det? Ja, ja, jeg har været hos dronningen flere gange. Og hvad har du, ridderkorset eller hvad? Ja, ja. Har du mere? Nej, jeg synes ikke, det er nok. Nej, jeg nåede så højt på strå i politiet, at det var de sidste stillinger, jeg fik. Det er det, der hedder kongelige udnævnte, de høje lønrammer. Så jeg har været hos dronningen både for at takke for udnævnelsen, men også modtog på baller? Også, nej, ikke på baller, bare i audiens. Nej. Så jeg modtog, hun benådede mig med ridderkorset i 11-12, tror jeg det var, og var så op og tak for det. Så det. Mm-hmm. Så jeg plejer at sige, at jeg kender vores samfund, fordi jeg kender også resten af landet, for de der 23 år, næsten jeg var i rejseholdet, der er der ikke en afkrog af vores land, jeg ikke har arbejdet i by og land og store by og købstad og de store byer. Så jeg kender det her land ud og ind, og mennesker, så jeg har også fået en enorm, synes jeg, indsigt i samfundsforhold og sådan noget. Der er mange, der tror, om, så har man bare... Forstå. Ja, nej. Og jeg plejer at sige, at jeg kan begå mig alle steder på de bonede gulve og i alle miljøer, for jeg har været i dem alle sammen, og jeg kender de drømme og udfordringer og fordele, som der er i alle de der miljøer. Så jeg kender godt det her samfund. Og nu, Bent, ja. Så stiller du op til kommunevalget her på Frederiksberg for konservative. Det er jo noget af en scoop, jo, at vi får sådan en dygtig, kendt person som dig. Og jeg er sikker på, at du vil gøre et kæmpe arbejde. Ja, men det vil jeg bare lige sige, det gør jeg, fordi uanset hvad jeg beskæftiger mig med, så gør jeg et arbejde. Ja, det brænder for dig. Ja, det gør jeg. Ja. Nå. Men... altså, jeg har jo lavet mig fortælle, at din hjertesag vil blive noget omkring sikkerhed. Og nu har du så lige fortalt mig, at det er ikke kun det, du arbejder for. Men det bliver jo nok en af dine hovedarbejdsopgaver, vil jeg tro. Fordi selvom man måske ikke lige umiddelbart der er noget, synes, der er noget at tage fat på, så er der jo forskellige grene af sikkerhed, som i hvert fald godt kan gøre os bedre. Jeg tænker på... overfald og tricktyveri og almindelige tyverier, og nu her, synes jeg, de sidste par år, så er der desværre dukket nogle sager op med skolebørn, der overfalder hinanden. Hvad kan man gøre ved sådan noget? Jamen, du rammede ind i mange forskellige ting. Mm. Lad mig lige allerførst sige, at en af mine mærkesager vil være noget med, jeg plejer altså at bruge udtrykket tryghed frem for sikkerhed. Ja. Man kan sige, hvad det er to sider af samme sag. Men jeg interesserer mig også rigtig meget for unge mennesker, meget for unge menneskers trivsel, og meget for vores ældre medborgere. Og det er ikke bare, fordi jeg selv er ved at være grå i toppen. Og derfor netop i dag, hvor vi sidder og taler, har partiet jo lanceret en ny ældreplan og pakke. Ja. Og det vil jeg også have så meget fokus på. Ja. Også i kommunalbestyrelsen, hvis jeg kommer der. Ja. Men det er rigtigt. Altså, det der med tryghed, det ved jeg, det betyder rigtig meget. Ja. Og man kan tale meget om den reelle tryghed og den oplevede tryghed. Fordi nogle mennesker går jo og bange for noget, som vi jo statistisk ved, at det behøver de slet ikke være bange for. Det er måske medierne, der skaber det. Så der er rigtig mange facetter af det der med tryghed. Og jeg synes grundlæggende, man må sige, at vi bor jo i et gennemgående trygt land og en tryg kommune. Ja. Men alligevel er der jo udfordringer. Nogle af dem, du nævner der, ja, det kan være nogle af de her gaderøverier, ung mod ung røverier, hvor de tager mobiltelefoner. Tidligere var det ofte ældre medborgere, det gik jo over med tasketyveri og sådan noget. Mm. Men der er også hashandel i nogen, og det ved jeg jo, i nogle områder af kommunen. Banderne har vi heldigvis ikke, hverken rockerne eller gadebanderne har ikke har vi ikke nogen bander? De holder ikke til her, men vi ligger jo midt i en storby, så selvfølgelig har de nogle gange, sælger de has her, og nogle gange har de deres opgør her, så vi har jo bandeopgør, vi har en gang imellem. Så noget af det er generelt, i stedet for der er alle mulige facetter af det her, jeg vil i hvert fald sige, jeg kender jo Københavns politi godt, og kender politiet godt, så hold fokus på, at der bliver ved med at være en tryg kommune at bo i. Både, men hvad kan man gøre?
Ja, man kan gøre meget. Man kan understøtte kravet om, at vi skal blive ved med at have vores egen lokale politistation. Men hvad har I i dag? Har vi ikke kun den ude på Peter Bangsvej? Jo, vi har en lokal politistation på Peter Bangsvej. Ja. Vi har selvfølgelig ikke flere i sådan en lille by som her. Vi skal også, og den skal vi bare være glad for at beholde. Men mange mennesker jo. Mere end over 100.000 mennesker. Men, Birgit, prøv at kigge på nogle af de jyske kommuner. Ja. Der er langt til noget politi. Ikke? Men det skal vi holde fast i. Og så skal vi holde fast i, at det gode samarbejde omkring lokalpoliti, nærpoliti, at der er et projekt, der hedder Din Betjent, som Københavns Politi har, hvor man faktisk, uanset hvor man bor, kan få en kontaktperson i politiet. Sådan noget. Så der er en lang række ting, som vi bare skal holde fast i. Og så skal vi sørge for at holde banderne ud af Frederiksberg. Og så, jeg skal bare lige sige omkring det der med tryghed og sikkerhed, så ved jeg jo, at der er nogle områder af Frederiksberg, af nogle af byrummene, hvor der er en lidt større utryghed end andre steder ved at gå om aftenen og ved unge mennesker og Hassan og sådan noget. Og der skal vi bare være helt sikre på, at det fortsat er en tryg og god by, vi bor i. Ja. Ja. Men altså, for eksempel nu den her lokale politistation, vi har på Peter Bangsvej, lukker de klokken 4 eller klokken 5? Og hvad kan de egentlig gøre, når det er aften, vi taler om, at det er som regel, at det er de ting, de sker. Jamen, det er jo et... Altså, jeg tænker bare, jamen, ser det er jo aldrig en betjent her. Nej, det hører jeg jo tit. Ja. Men det bliver jo aldrig sådan igen, og det skal det heller ikke, vil jeg så sige på politiets vegne. Nej. Det er spild af ressourcer, at der sidder politifolk i bygninger og plaster rundt omkring. Mm. Det, man skal have brug for som borger, det er, at du har et velfungerende samarbejde med det lokale politi, og der er en lokal kontakt, hvor du kan komme i kontakt med lokal politi. Mm. Men det er jo ikke dem, der rykker ud, hvis der lige pludselig sker noget. Det er jo patruljer. Ja. Det er jo patruljeplaner, der skal sikre, at politiet kommer, og at man tager telefonen, når man ringer i hele Store København, og at Københavns politi sørger for at allokere patruljer nok til Frederiksberg, således at når det går galt, så kommer man. Ja. Det er jo det, der er det moderne politiets udfordring. Men oven i den moderne også bekæmpe og opklare organiseret kriminalitet. Så for at skabe den der tryghed hos borgerne, så skal der helst være en lokal forandring. En eller anden form for lokal politistation, som selvfølgelig ikke kan åbne døgnet rundt, for det er ikke dem, der skal levere varer døgnet rundt. Men hvor du kan komme og tale som borger om stort og småt, og lokale betjente, som går rundt i området, hvor borgerne kan tale om stort og småt. Også når, de ikke lige har noget med, jeg er blevet overfaldet, men hvis du har noget, du vil tale om, jeg er lidt utryg over i den park, der foregår. Ja, og kontaktordningen omkring din betjent og formålet med at have noget lokal politi, det er jo netop for, at man kunne adressere og håndtere den der... Så det er sådan en slags samarbejde mellem borgere og politi, og det er den, vi skal være sikre på, fordi dansk politi og Københavns politi er jo faktisk gode til at håndtere de store ting. Men der er også andre ting. Der er noget med vores byrum, der er noget med, hvordan vi indretter vores byrum. Det vil jeg også gå rigtig meget op i. Mm. For jeg ved jo, Birgit, at der ligger hos mange kvinder i alle aldre, og det har der gjort altid en grundangst for at gå ud om natten. Mm. Og der sker ikke ret mange overfald, men der sker jo nogen. Mm. Så hele den der grundangst, hvad kan vi gøre for at få den væk? Dels et effektivt politi, dels vi har et trygt byrum. Det er noget med belysning, og det er også så, at vi ikke møder utilpassede mennesker, som skræmmer os om aftenen. Så der er rigtig mange parametre, end bare lige det der med politi. Det er også noget med, hvordan vi indretter vores byrum, og hvordan vi kommunikerer om, hvad sker der egentlig. Mm. Så der er mange ting, man kan gøre. Der ligger også meget kommunikation, fordi jeg ved jo, at mange kvinder, det ved jeg jo fra min familie og omgangskreds, er bange for at gå alene om mørket. Og det skal vi jo tage alvorligt, selvom fakta er, at det sker uhyre sjældent, at en helt almindelig kvinde bliver overfaldet udsat for noget. Men det sker jo en gang imellem. Mm. Så derfor skal vi jo adressere det og sørge for, at det bliver ved med at være så sjældent, at det næsten er ikke eksisterende, at den tilfældige kvinde bliver uden. Men så skal vi håndtere angsten og frygten og utrygheden, fordi hvis man oplever noget som utrygt, så er det jo reelt for den enkelte, og det skal man bare kunne håndtere, både med at kunne levere de rigtige varer, men også med at kommunikere om det. Men hvad kan kommunen gøre? Hvad er det for nogle ting, man kan sætte ind med? Jamen, fordi man kan jo ikke gå ud til den enkelte borger og sige, du behøver ikke være bange.
Nej, og det skal man heller ikke, fordi uanset hvor mange gange jeg siger til dig, du skal ikke være bange, så kan du godt finde på at være bange alligevel. Ikke? Ja. Nej, der kan kommunen gøre noget, og det man kan gøre, det er at sørge for, at der er nogle mennesker i kommunen, som forstår at lave de rigtige samarbejdsaftaler med politiet, således at patruljeplaner, lokalpoliti, at politiet er til rådighed, og politiet er der. Det er den ene del, at man sørger for, at den myndighed, nemlig politiet, som skal sikre de her ting, er til rådighed, som den bør være, uanset om det er efterforskning, patrulje, præventive tiltag, lokal politi, uanset hvad det er, det er der. Men det, det kommunen selvfølgelig også skal gøre, det er jo noget med kommunikation. Det er noget med, hvordan vi indretter byrummene, parkerne, de grønne områder. Sørg for, at de er oplyste, og at der, og lige så snart noget begynder at være uhensigtsmæssigt med bænke og samlingspunkter, at man så skride ind, enten kommunalt eller sammen med politiet. Det var faktisk det, man gjorde med Lindevangsparken. Lindevangsparken er et rigtig godt eksempel, og det er jo det, man kan gøre. Ja. Og så skal man selvfølgelig også som borger jo selvfølgelig en gang, man lige kigge ind altid og så læse statistikken, hvor tit sker det, at folk, som ikke er aggressive, fugle og sådan noget, bliver udsat for noget som helst. Det sker ikke så tit. Bent, vi er lige nødt til at blive stadigvæk i det her med trygheden. Ja. Jeg ved godt, du vil gerne tale meget andre ting, men jeg kunne godt lige tænke mig at spørge, kunne du for eksempel, hvis du bliver valgt ind i kommunalbestyrelsen, kunne du så finde på at være den, der for eksempel tog ud på skoler og snakke med skoleelever om stoffer, om overfald, om sociale medier, altså noget i den stil der? Ja, og det har jeg jo gjort hele mit liv, altså som politimand, altså på forskellige niveauer. Det vil jeg bestemt ikke afvise. Nu ved jeg ikke, hvor meget det bliver en del af det, men det da jeg brugte ordet kommunikation med borgerne før, at det kan man gøre fra kommunens side. Hvis jeg bliver valgt ind, så gælder det selvfølgelig, og i høj grad også mig, om det er ældre mennesker, eller unge mennesker, eller noget med de sociale medier, eller hvor det er. Det er jo lige meget, fordi det popper jo op en gang imellem utryghed, og altså det kan være narko, stofmisbrug. Vi har også, der bliver skrevet om det i de her dage, også i Frederiksberg Liv, om der er nogle eksempler. Også, uanset hvor sjældne de er, så skal man da selvfølgelig adressere sådan noget, blandt andet ved at tale med de borgere, som er bekymrede eller berørte af det. Det er jo en del af det. Men kunne du tænke dig at gå ud og gøre noget for de unge? Altså, ligger det sådan i kortene? Det, nu ved jeg ikke, hvad du mener om specifikt de unge, eller specifikt de middelalderen, specifikt de gamle. Jeg håber, at jeg kan repræsentere alle borgere. Ja. Så det er ikke sådan, jeg tænker, nej, det er lige nøjagtigt de unge, jeg går efter. Men du sagde jo før også, at du kan godt mærke, at jeg vil så gerne tale om noget andet. Ja. Det er fordi, jeg skal nok, min første mærkesag, det er tryghed og alt det der. Men jeg interesserer mig også meget for unge mennesker og for kultur og teater, så jeg har mange andre ting og ældre. Så jeg vil ikke sådan lige lægge mig fast på her, at det bliver præcis et eller andet bestemt segment, for det gør det ikke. Men man har jo altid et eller andet, man brænder mere for end andet. Ja. Og kvæg din store karriere ved politiet, så det er jo helt klart, at tryghed vil være et af mærkesagerne i hvert fald. Ikke? Helt sikkert, og det ved jeg rigtig meget, men omvendt så kan du også sige, at jeg er 70 år gammel, så det der med, hvordan har ældre det, altså det ligger mig jo heller ikke helt fjernt, og der er en stor kulturbruger, også fra de frederiksbergske teater, så er der andre ting, men især omkring sikkerhed og tryghed, fordi det ved jeg noget om, og det vil jeg selvfølgelig meget, meget gerne fortælle om, og gøre min del til både i kommunalbestyrelsen og også udenfor. Men hvis vi så tager ældreområdet, hvad synes du ikke fungerer så godt i dag? Eller spurgt på en anden måde, hvad vil du lave om? Det er jo meget detaljeret, hvad man kan gøre. Ja. Det er noget at gøre med frit valg, hvordan man vælger plejehjem. Det er noget at gøre med rammerne plejehjemmene får. Det er også noget at gøre med mulighederne for fri plejehjemspladser. Det er også noget at gøre med, altså især for at understøtte, der er rigtig mange ældre mennesker, som ikke ved, jeg tror, det er op mod over en tredjedel, som ikke ved, at der er frit valg til plejehjem. Altså, der er jo rigtig meget. Ellers, også til hjemmehjælp, ikke? Jo, det ved jeg faktisk ikke. Jo, det tror jeg. Men derfor støtter jeg meget, at det konservative Folkeparti netop i dag lancerer den der nye plan for ældre. Ja. Så der er rigtig meget. Men jeg tror, altså, du kan stille meget mange detaljerede spørgsmål om alt muligt, hvor jeg siger, det ved jeg ikke. Min grundholdning er jo den der socialt konservative i bund og grund, og det vil jo afspejle sig i rigtig mange områder. Der vil jo komme mange detaljeområder i en kommunalbestyrelse, hvor man ser,
måske også kan være uenig i nogle ting, men hvor ens grundholdning trænge igennem, altså ja. At afdække, hvad det er, man mener. Ikke? Nu tænker jeg for eksempel på, at endelig langt om længe fik man jo lavet det, at der blev lavet mad på det plejehjem, man var på, ja. Og ikke centralt. Ja. Ja. Men decentralt. Nej, ikke decentralt, men centralt. Men centralt, ja. Ja. Og det er jo en fantastisk ting, set med mine ja. Øjne i hvert fald. Ja. Men var der andre, sådan, jeg har jo altid selv synes, at i stedet for, at man købte en stor, dyr lægenstol til 1.000 kroner, eller 10.000 kroner til et pleje, så skulle man hellere få dem ud og få oplevelser, køre rundt i en bil, og ja. Ud og sidde i en anden park, eller hvad det kunne være, et teaterstykke, ja. Eller ja. Et eller andet. Ja. Altså at bruge pengene den vej, i stedet ja. For de fine, fancy ting på selve ja. Plejehjemmet. Hvad siger du? Jamen, det kan jo sagtens være enig. Ja, det er enig. Nu sad jeg forleden aften og så en udsendelse om et plejehjem, der hedder Dagmars Minde. Ja. I Nordsjælland, ikke? Som har en helt anden tilgang til tingene, som siger, vi sørger stille roligt for at drosle de ældre beboere ud af deres medicin, og så behandler vi gennem ja. Omsorg og nærvær og sådan noget. Så jeg tror, der er rigtig meget, der kan gøres. Selvfølgelig skal der mange penge til, men jeg tror også, vi som samfund og kommune skal være lidt tilbageholdende med at bare sige, penge er lige med bedre kvalitet. Det er det ikke altid. Nej. Der er rigtig meget inden for det, du siger, der man kan gøre. Og jeg tror igen, det er noget med frit valg. Jeg tror, der er mange ting, man kunne gøre, at borgeren bliver mere inddraget i tingene. Og også på plejehjemmene. Men det er noget, det jeg glæder mig rigtig meget til, også at følge partiets nye udspil. Ja. Fordi jeg hørte for nylig, som Pape Poulsen fortæller om det, og det er virkelig sød musik i mine ører. For det er jo lidt mærkeligt. Vi kan vælge, hvor vi skal vores børn. Der er friskoler, der er privatskoler, der er alt muligt. Men det er ligesom om, at vi på plejehjemsområdet, der er vi ligesom låst fast. Ja, både af en verden og et tankesæt, som virker lidt gammeldags. Ikke? Altså, som om, altså, vi skal have det godt som unge, vi skal have det godt som studerende, vi skal have det godt i børnehaven, når vi taler om normeringer i børnehaven og pædagog og alt sådan noget. Og så er det ligesom om, og vi ender der jo alle sammen, og vores familie ender der. Vi burde da om nogen have konsensus i det her land for, at i den sidste del af vores tilværelse, det skal da være spitsklasse, det skal da være super fedt. Oplevelser, god mad, nærvær, omsorg og ikke opmagasinering. Jeg synes, spiritus og dans og... For min skyld gerne, jo mere jo bedre. Men der skal jo virkelig fokus på det. Og det glæder mig til at være en del af. Og der er sikkert mange spørgsmål, du kunne stille mig. Hvad så lige med det ene område? Det tør jeg ikke sige nu. Men overordnet, der er i den grad noget, jeg synes, vi skal være meget. Fordi vi det er da noget, vi nytænken, alle sammen... Ja, simpelthen nytænk. Og så tænk meget på omsorg, nærvær som behandling, i stedet for de der bevidstløste piller. Ja. Altså, det, og jeg har også på min familie side set dårlige eksempler på den sidste tid, som jo ikke ender sådan. Og ingen af os ønsker det jo. Nej. Så vi burde kunne lave et nyt fokus på hele det der med ældre. Og det, jeg ser frem til at lære mere om mit eget partis nye udspil på Christiansborg, og se, hvordan det kan... Ja, det er jo helt nyt, det er jo kommet i dag. Det er kommet i dag, og jeg har også kun lige set det i hovedet. Ja. Men jeg tror, det fokuserer meget på frit valg, og at man opererer vist også med en mulighed for en eller anden form for akkreditering, eller hvad hedder sådan noget, af socio-uddannelsen. Ja, altså, det er også vigtigt. Certificering og sådan noget. Så jeg tror, der er mange ting, man kan gøre for at gøre det super skarpt, og gøre det til et rigtig fedt job. Og give omsorg for ældre mennesker. Det skal tales op. Og det skal i den grad tales op. Ja. Det lyder jo simpelthen så godt, alt hvad du har fortalt. Nå, det glæder mig da. Nu kommer også 1.000 kroner spørgsmålet. Okay. Er du god til at forhandle budgetter og få pengene hjem til alt det, du har lyst til? Det ved jeg jo ikke, for jeg har aldrig siddet i sådan en kommunal bestyrelse før. Det er jo det, der er... Men jeg synes, jeg har en god, konservativ grundholdning. Jeg vil gerne bruge penge, men de skal være der først. Mm. Det skal hænge sammen. Mm. Man må yde, før man kan nyde og sådan noget. Jeg er jo grundlæggende konservativ, og det gælder vel også afspejle min holdning på det økonomiske område og på budgetområdet. Så det tror jeg faktisk, jeg er god til. Og så går jeg simpelthen... Nu tager jeg den sidste grundlæggende ting, og det er at sige, jeg tænker tit, jeg møder tit på folk, der bor i København. De vil alle sammen rigtig gerne flytte til Frederiksberg. Mm. Men jeg møder godt nok sjældent nogen på Frederiksberg, der siger, vi drømmer om at kunne flytte til København. Mm. Og det vil jeg gerne bruge som en overskrift for at sige, så det er det Frederiksberg, vi skal bevare. Jeg plejer at sige, Frederiksberg, som vi kender det, og mere til, tak.
Fordi det tror jeg, for det, og det har noget at gøre med, at det er en veldreven kommune. Ja. Økonomien hænger sammen. Ja. Også med tryghed, som vi talte om før, men det har noget med det at gøre, og det er det, Frederiksberg, vi skal holde fat i. Og det er også derfor, at jeg har sagt ja til at være med til det, for jeg synes, det vil være ærgerligt, for at sige det mildt, hvis ikke det er en konservativ ledet kommune, også i fremtiden. Men jeg kan høre, at du brænder for Frederiksberg. Det gør jeg. Frederiksberg, det er mit hud. Ja. Ja. Så jeg vil ønske dig alt held og lykke med valget. Tak skal du have. Og det skal ikke undre mig, hvis jeg finder dig i kommunalbestyrelsen næste år. Det vil glæde mig, men lad os nu se, hvordan det går. Vi skal lige over valget først. Ja. Ja, men tak skal du have.